Midt i hjertet af det smukkeste af Danmark ligger dejligheden. Årstiderne driver over landskabet, og når efteråret nærmer sig, og fugleflokkene drager afsted, så lægger roen sig. Og vi glæder os mod julen. Og til december gør vi klar. Hestene skutter sig, men holder varmen i stilheden. De venter, ligesom juletræerne. Der er nogen på vej. Parken er også klar, og lågen er åbnet. Børnene glæder sig. De er på vej. Her er den første vogn. Nu er julen på vej. Skal vi ned og fælde juletræ? Her. Ja. Og hun glæder sig. Over broen og ind i skoven. Det gælder om at finde et, man kan lide. Og der er mange at vælge imellem. Og så skal der fældes. Nu skal træet nettes og med hjem i stuen. Jul på Rygård er ligesom jul fra før verden gik af lave. Kom og find roen og træet, julepynten, varmen, æbleskiverne, nisserne, vildt, gran, legen, julemanden, julehumøret. Og du må gerne tage mor, far og bedsteforældrene med. Vi glæder os til at se jer. Glædelig jul.